Premier League er tilbage i weekenden, og det åbner med Liverpools hjemmekamp mod Newcastle. Den skal vi se nærmere på i den her video over de næste 3-4-5 minutter, og det er velkommen til os på Fedtstudiet. Der er omkring års 1-15 på en hjemmesejr, og det synes jeg overhovedet ikke er værd at pille ved. Man kan selvfølgelig anføre, at det ligner en rimelig sikker hjemmesejr, men det gjorde det vel også, da Newcastle spillede på udebane mod Tottenham, hvor de som bekendt vandt 1-0 lige inden landskampspausen. Så jeg holder mig for 1-2-spillet. Men der er stadig masser af andre gode spil at finde, synes jeg. Om vi så går hjem, det får vi jo se, når klokken nærmer sig omkring 3:30 lørdag eftermiddag. Jeg synes, der er værdi i at jagte de kommende 4 spil, vi tager fat på. Og vi starter med kortspillet. Fordi der er ikke en eneste af de seneste 5 opgør mellem Newcastle og Liverpool, som har budt på mere end 2 gule kort. De seneste 2 gange, de mødte hinanden på Anfield, blev der uddelt 0 kort. Jeg kan slet ikke finde et sted, hvor man kan spille på 0 kort. Hvis du kan det, så skulle du være i stand til at få et rimelig lækkert odds. Fordi hos Unibet kan du få odds 3,80 og stadig tillade, at der bliver uddelt 1 kort undervejs. Du kan også indføre dig livrem og seler og spille det, der hedder under 2,5 kort undervejs. Det giver 1,88, også hos Unibet. Eller odds 2,70 på, at Liverpool ikke får nogen kort. De har spillet 5 kampe i denne sæson. I 3 af dem fik de 0 kort, og altså 0 kort i de seneste 2 hjemmekampe mod Newcastle, og får stadig 2,70. Det ligner et rigtig, rigtig højt odds. Så kig på det spil, også igen hos Unibet, der hedder under 7,5 afslutninger inden for rammen af Liverpool til odds 1,95. Newcastle spiller mod Arsenal, og holdt Arsenal nede på 2 skud inden for rammen. Det var på hjemmebane, men de har også spillet på udebane mod Tottenham, der havde 17 skudforsøg undervejs, men 2 inden for rammen. Så jeg kunne sige, ja, men Liverpool spiller på en lidt anden måde. Måske, men de spillede en hjemmekamp mod Arsenal, som de vandt 3-1. Der havde de 5 afslutninger inden for rammen. Så spillede de hjemmekamp mod Norwich, som jo, synes jeg, er især interessant i relation til hjemmekamp mod Newcastle. Den vandt de 4-1 efter 4-0 ved pause. Hvor mange skudforsøg inden for rammen havde de? 7. Skulle de så ryge over 7 mod Newcastle, der har været så gode til at holde hold som Arsenal og Tottenham, nede på 2 afslutninger inden for rammen? Jeg håber det ikke, og satser på under 7,5 skudforsøg inden for rammen hos Unibet. Og nu sagde jeg før, at jeg afholder mig fra 1-2-spillet. Det gør jeg også i en vis forstand, men jeg satser alligevel på, at Liverpool vinder den her kamp i samarbejde med, at Mo Salah kommer på tavlen. Nu er Egypteren jo ikke ligefrem startet som dårligt i forvejen. De seneste 3 gange Liverpool og Newcastle har mødt hinanden, vandt Liverpool med Salah på tavlen. Og bemærk, at han i de forløbende 14 dage for en gang skyld ikke har været hjemme og spillet landskampe. Han har med andre ord holdt fri, siden Liverpool spillede deres seneste kamp. Så skulle nogen være frisk omkring Anfield-anlægget lørdag middag, så skulle det meget gerne være Mo Salah. Sidst men ikke mindst har jeg også kigget på hjørnesparksspillet, som kan være lidt tilfældighedspræget, fordi kommer Newcastle tidligt foran, som de gjorde mod Tottenham, så kan det vælte ind med hjørnespark til Liverpool. Så hold indsatserne ned, men tag det måske med som et lille underholdningsspil. Fordi hos 3,65, ved 3,65, der får du Asian plus 5 hjørnespark på Newcastle. Det får du også 1,80 for. Det vil sige, får Liverpool 5 hjørnespark mere end Newcastle af indskud i retur, får de færre, så vinder du til odds 1,80. Newcastle vandt hjørnesparkstatistikken med 5-3 over Arsenal. Og igen, det var en hjemmekamp. Ja, men på udebane mod Tottenham spillede de altså 6-6, hvad hjørnespark angår. Og bemærk her, det er en kamp, hvor Newcastle kommer foran forholdsvis tidligt i første halvleg, og altså møder et Tottenham-hold, som skal ud og jagte den her famøse udligning, og helst også et vindende mål, og alligevel spiller de 6-6 i hjørnespark. Liverpool er muligvis noget særligt, men skal måske også lige finde sammen igen efter en landskampspause, hvor de fleste af spillerne har været væk fra træningsanlægget. Plus 5 hjørnespark til Newcastle, og dermed lander vi altså på 4 spil i alt i lørdagens første kamp i Premier League. Det var alt for nu. Tusind tak, fordi I kiggede med.